Hej, jomfru. Så blev det september måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad for nogle kort jeg har trukket til dig for september. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Så ønsker du at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du lige klikke hernede i hjørnet, og så sender du nemlig mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her video, den gælder jomfru, sol, måne og ascendant. Og lad os komme i gang, fordi der er jo fuld fart over feltet for september måned. Det første kort, du har fået, det er sværdenes knægt. Og du kan se, han sidder på den her grå hest, og der er virkelig knald på. Så meget knald på, at han ikke er bange for at kaste sig ud i et nyt eventyr. Der er ingen, jord under ham, skulle jeg til at sige. Han nærmest kommer flyvende på hesten. Så du er altså klar til at starte et nyt eventyr. Du er klar til at løbe risikoen og satse. Fordi nu skal der altså bare ske noget nyt. Vi har alle fuglene her i baggrunden, og mange fugle er symbol på, at der er mange mennesker i dit liv i september måned. Der er altså mange mennesker omkring dig, og du kommer ud blandt mennesker. Sværdenes ridder er også symbol på den måde, vi kommunikerer på. Kortet har overordnet lyse toner, så du er altså stærk i din måde, og du kommunikerer med din omgangskreds på. Du er god til at formidle det, du har på sinde, og det er til trods for, at tingene går så stærkt, som de gør. Når det så er sagt, så har du fået 9 stave. Og 9 stave handler om et tilbud. Du kan se, at vi har kvinden her. Og hun står altså virkelig og beundrer dig. Du står her. Du er lidt forslået. Du har i hvert fald bånd om hovedet. Nej, altså forslået. Det ved jeg sgu ikke. Det kan godt være, at det bare er en hat. Det kan jeg ikke rigtig se. Men du står i hvert fald her smuk og handsom. Og så kommer der en skøn jomfru ud fra mørket. Så enten befinder du dig i den her situation, hvor du nu endelig træder ud af mørket, ud i lyset, så alle kan se, hvor smuk du er. Eller også så handler det her simpelthen om, at du endelig har erobret, du har endelig sejret, og nu kommer der en gevinst. Og gevinsten kan være kærlighed. Nogen, der tilbyder sit hjerte til dig, fordi vi har altså den her smukke kvinde, som kommer ud fra den her grotte, ud fra det mørke af, ud og siger, hvad så din slagsbror, vil du have mig, eller hvad? Så med al sandsynlighed, så har du altså en hemmelig beundrer, som enten erklærer sin kærlighed, eller som holder den i uvisheden lidt endnu, men det var ikke så længe, så kommer den her kærlighedserklæring i hvert fald. Tingene begynder altså at glide for dig, det begynder at blive lidt nemmere at være dig, og det her tankemylder, som du har haft før, de her sorte tanker, de bliver ligesom vasket væk med noget positivt. Og noget glæde ind i dit liv. Og hvad er der mere glædeligt end at få kærlighed ind i sit liv? Så har du ikke mødt din udkårende, så kan det her altså også være nye venskaber. Det behøver ikke altid, når vi taler om kærlighed, at være fysisk relation mellem mand og kvinde, eller to mænd og to kvinder. Det kan lige så godt være venskaber, der kommer ind i dit liv og får kærligheden til at blomstre på den manier. Det næste kort, du har fået, det er Mønternes Dronning. Og Mønternes Dronning, hun sidder på hendes på hendes stol. Og hun er grounded, hun har jordforbindelse, og hun kigger fremad. Så endelig begynder tingene at lysne for sig, men du begynder også at kunne
kunne se fremad og tænke klart og fornemme den her fremgang i tilværelsen. Selv fuglen, som jeg plejer at sige, når vi kun har én fugl på tarotkort, så er det universet, som kommer og hjælper os med noget vejledning, med hvilken retning vi skal gå. Så der er altså en ekstra hjælp fra universet af, som prøver at guide dig på rigtig gelede, men du er altså du er godt på vej i mål, og vi har alle de smukke blomster hernede, og kaninen, som sidder klar til at springe frem i det nye og spændende. Der er altså kærlighed på tegnebrættet til, og fordi vi har også mønternes bærernes S, hvis ellers jeg kunne snakke og sige det, jeg tænkte. Vrøvle, bærernes S, og bærernes S kommer med den største kærlighedserklæring af dem alle. Så om det handler om, at du har genvundet kærligheden og tiltroen på dig selv, om det handler om, at den her kvinde eller mand, som har erklæret sin kærlighed, måske har du erklæret din kærlighed til en anden person, måske har du fundet kærligheden til dig selv, men der er i hvert fald gang i følelserne. Og vi har alle jeg har lyst til at sige mælkebøtter, men ikke mælkebøtter. Ej, jeg kan overhovedet ikke komme på det der ord lige nu. Men de der fantastiske blomster, vi har hernede, de blomster ud. Og når vi har blomster, så gennemgår vi altså en personlig udvikling. Og jo større og smukkere blomsten er, jo større en forandring. Proces gennemgår vi. Så der sker altså enormt meget inde i dig på nuværende tidspunkt. Jeg vil også lige fortælle dig, at dit bundkort, det var fire stave. Og fire stave, det er en glædelig begivenhed. Det kan være, at du skal giftes. Det kan være, at du skal til bryllup. Måske at du skal til barnedåb. Måske du lige har fået dit første barn. Men når vi har fire stave, så er det fejring af kærligheden. Og du har masser af kærlighed på tegnebrættet, fordi du har både bærernes S. Du har en, der erkender sin kærlighed, eller du erkender din kærlighed til vedkommende. Og så har vi den festlige begivenhed med de fire stave. Så noget glædeligt kommer altså til at ske for dig her i september måned. Det bliver en måned, hvor der er knald på. Det bliver sjovt, og det bliver svært at følge med, fordi der sker noget nyt hele tiden. Og der er en masse arrangementer, du skal til i september måned. Så det er bare på med smilebåndet og ja-hatten og ud og fejre. Så du kan se noget nyt, og du kan opleve noget nyt og noget positivt. Altså, vi har i øvrigt også den røde farve her, og rød er jo symbol på fremgang, og det her med at være passioneret. I øvrigt også god sex, så apropos det der med kærligheden, hold fast i vedkommende, fordi det er... Der er moriner i luften. Men tingene kommer altså til at tage fart. Der er action på drengen. Det kommer til at gå stærkt. Og du gennemgår altså en periode, hvor du udvikler dig et utroligt meget. Growth handler om den her, at du går fra den her forandring, fra at være et barn til at være et voksen, eller til at være en voksen. Så du udvikler dig utrolig meget på dine færdigheder på nuværende tidspunkt. Det sidste kort,
jeg har trukket til dig i den her omgang, det er, hvilken krystal, der kan hjælpe dig igennem september måned. Og du har fået en topaz. Og topaz handler om tilgivelse, healer. Det er tid til at give slip på undertrykt vrede, da det står i vejen for din sundhed og din lykke. Ja, det var simpelthen, hvad jeg havde til dig i den her omgang, kære jomfru. Jeg ønsker dig alt held og lykke med kærligheden. Det lyder jo enormt spændende. Må du få en helt igennem fantastisk september måned. Tak, fordi at du fulgte med i august måned. Jeg er fuldstændig henrykt. Jeg har fået 17.500 besøgende på min side. Det er meget overvældende taget betragtning af, at jeg kun har haft min side i 10 måneder. Så tak for dig. Uden dig var det her slet ikke muligt. Tak fordi du følger med, og vi ses igen i oktober måned til en ny læsning. Ha' det dejligt. Hej hej.